Så har jeg spist. Nu skal jeg have noget vand. Så det er svært 28 grader, så er det svært at sove. Hvordan skal jeg sove? Hvordan skal jeg sove, når jeg skal sove? Så er det hele den hele vildt irriterende. Fordi det er som om varme aldrig vil stoppe igen. Men gør det på tirsdag måske. Jeg tror, den kommer tilbage igen. Altså, den bliver bare vedvarme, stopper jo ikke. Der er en by i USA, der har været på det Phoenix, der har været over 100 dage. Der har været over 30 grader eller så. 100 Fahrenheit, det er bare det, jeg gør. Over 30 for en. Ej, 100 dage, temperaturen ikke været under. 30 grader om dagen, altså selvfølgelig ikke, nej, jeg ved ikke om 30 grader om natten også, det går godt. Men altså mange af de der rige mennesker, de har aircondition alle sammen. De der store amerikanerbiler har aircondition. Så der er fattige mennesker, der bor til leje, der har ikke aircondition alle sammen. Fattige familier der. Børnefamilier. Sådan en lejlighed, der er 30 grader varmt for måneder der. Det er ikke sikkert, at jeg kan tåle over 40 grader varme. Det er ikke sikkert, at jeg kan tåle lidt. Hvis der blev 40 grader, så tror jeg måske, at jeg blev på det dårlige måske. Så det gider jeg ikke tænke på nu, fordi det bliver helt vildt varmt de næste mange dage. Så jeg bare nu er kommet igen. Nu solen går ned, det er jeg glad for nu. Og nu vil jeg nyde, at der ikke er 32, nu er kun 28. Jeg får fra igen i morgen, og det er næste mange dage der. Det sidste video, jeg må stoppe den video, fordi det stresser mig også, så skal jeg snakke og sådan. Så stop, det er slap af.
Så jeg vil uploade det og så luk computeren. Så kan jeg ikke noget ved at købe noget. Ergo de som har købt noget engang. Og forfærdeligt kan ikke, hvor jeg kan ikke fortsætte sådan her. Jeg gider ikke det resten af livet sådan her. Købt noget aircondition for 10.000 kroner engang. Jeg skal lige drikke færdig nu, men jeg stopper videoen nu, fordi